Land med Mjalmor. Eller vente til de kommer på lager som rest. I kan få et kok i neden og et spark ind os. Ikke en rumpe, ikke en stil, ikke en skid i ham. Tænk det kokke, I vil prøve at tjene farfar. Nu så står I der på klub med jeres røvfar. Men det er ikke, om man anker sit hjem og færfar. Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge tjælleplader under pres? Skal man købe sine varme lapper på kongres? Eller vente til de kommer på lager som rest? Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge tjælleplader under pres? Skal man købe sine varme lapper på kongres? Eller vente til de kommer på lager som rest. Vi har de stærkeste musler, alle 1, 2, 3. To med vanilje, en med chokoladelag. Følg dig vokset op i Toronto. Jeg smider 10.000 kølinger ind på min... Jeg ikke sagde noget. Nej, jeg havde bare sat i underbukset. Ja, ja, det siger du jo. Var det tæk, det der? Fuck dig, Tærke. Jeg sagde jo ikke noget, mand. Det stiger mig lige ind i øjnene, mand. Hvordan har du det lige nu, Jens? Det er sgu da ikke, mand. Min bold er fucking bløder. Gap her. Bunch of people.